I den her video, der vil jeg vise, hvordan man lægger to tal sammen. Det kan gøres på utrolig mange måder. Jeg vil vise nogle af dem her. Det kunne for eksempel være tallene 1491 plus 347. Jeg vil prøve at illustrere det med pengesedler, fordi det gør det mere forståeligt for nogen. I og med, at vi arbejder med 10-talssystemet i Danmark, og det er 1, 10, 100 og 1000, så er det også den slags pengesedler, jeg bruger. Altså 1000 kronesedler, 100 kronesedler, 10 kroner og 1 kroner. Så hvis jeg ser på det første tal, så har jeg en 1000 kroneseddel. Jeg har 400 kronesedler. To, 3 og 4. Jeg har 9 tiere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Og så har jeg en krone. En krone. Når man nu lægger tal sammen, så handler det om at samle det. Det kunne for eksempel være, at jeg har fået det her beløb. Jeg har fået 1491 kroner af min mor, og jeg har fået 3047 kroner af min far. Og nu skal jeg se, hvor mange penge har jeg i alt. Det handler altså om at samle noget. Når man ligesom har to ting, og gerne finde ud af, okay, hvor meget er det i alt. Så vi skal egentlig have det her oveni, så man finder ud af, hvor meget er det til sammen. Derfor så tegner jeg de her penge ned sammen med dem hernede, for at finde ud af, hvor meget det er til sammen. Der er ikke nogen 1000 kronesedler her, så dem tegner jeg naturligvis ikke. Men der er 300 kronesedler, dem tegner jeg. 1, 2 og 3. Der er 4 tiere. 1, 2, 3, 4, og der er 7 1 kroner. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nu har jeg tegnet begge tal sammen hernede, og nu handler det egentlig bare om at finde ud af, hvor meget er der så i det hele. Hvis jeg starter med at tælle mine 1 kroner, så er der 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Altså 8 1 kroner. Hvis jeg tæller mine 10'ere, så er der 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nu kommer jeg altså over 10. Og det er jo sådan, hvis jeg nu talte op, så vil jeg sige, at jeg kan faktisk godt lave det her, veksle det her om til en 100 kroneseddel. Hvis jeg nu sagde 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, så kunne jeg i stedet for at tegne det her over til en ekstra 100 kroneseddel. Og så har jeg kun 3 tilbage her, så i stedet for at have 13, så har jeg simpelthen taget de 10 af dem, eller i tallet her, og lagt over til en ekstra 100 kroneseddel. Og det er fordi, det ville være lidt fjollet at skulle skrive, at jeg havde 13 10'ere, for det skriver man jo ikke, når man skriver et tal. Der har man kun et ciffer her til at skrive 10'erne. Så tæller jeg, hvor mange 100 kronesedler jeg har. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og 1000 kronesedlen er nem at tælle, der er kun en enkelt. Det vil altså sige, at det heroppe, det giver 1838. Nogen regner også det her med det, de kalder burgermetoden, hvor man skriver tallene over hinanden. Det kunne man have gjort sådan her, at skrive 1491 plus 347. Når man skriver det på den her måde, så er det meget vigtigt at huske, at enere skal lægges sammen med enere, og derfor skal de stå under hinanden. 10'erne her skal lægges sammen med 10'erne, 100'erne sammen med 100'erne, og der var jo kun 1000 her, der var ikke nogen 1000 her, så der er ikke noget at lægge den sammen med.
Men det er meget vigtigt at huske, at man kan altså ikke lægge 10'ere sammen med 1'ere for eksempel. Det bliver nogle mærkelige nogen. De har ikke samme værdi. Så man skal altid lægge dem sammen med dem, der er samme slags i positionssystemet. Her der vil jeg sige, 1 plus 7, det giver 8. 9 plus 4, det vil jeg sige 9, 10, 11, 12, 13. Det giver altså 13. Og der vil jeg skrive 3-tallet ned og 1-tallet op. Fordi det er jo en 10'er, og dermed sætter den op ved siden af. Eller det er faktisk en 100 i det her tilfælde. Ligesom jeg gjorde hernede, jeg sagde, når de 10 ekstra, jeg havde, dem vekslede over til en 100 kroneseddel, så der kom en mere herover. Det er det samme, jeg egentlig gør her. 1 plus 4, det giver 5, plus 3, det giver 8. Og 1, der er ikke noget at lægge sammen med, så det er igen 1838. Det samme, som jeg har her. Nogle vil vælge at gøre det på en helt anden måde. De vil sige, at jeg tager først 1000'erne, der er bare 1000. Det er ligesom bare det. Det er 1000. Så tager jeg 100'erne, der er 400 plus 300. Det giver 700. Så har jeg 90 plus 40. 90 plus 40. Det giver 130. Og så har jeg 1 plus 7. 1 plus 7. Og det giver 8. Og så kan man begynde at tælle sammen her og sige 1700. Der kommer lige en ekstra der. Så 1830 og 8. Så 1800. Og så var det 38. Den måde kan man også gøre det på. Der er helt sikkert andre metoder også. Så længe det giver mening, og det bliver rigtigt, så er det så fint.